Glædelig jul. I dag kan vi sige det. Ja, glædelig jul, lille Magnus, til dig og alle dine muslinger. Ja, og glædelig togjul til jer. I dag må vi hurtigt tilbage, Magnus. I dag er vi travlt. Ja, for vi skal nemlig aflevere alt, hvad vi har lånt, og vi skal sørge for, at alle får deres julegaver. Nemlig... Jo, men altså, sig mig, har I også en til mig, hva'? Ja, vi har, men du får den ikke endnu. Du må bruge det. Jakob, du må da ikke sige noget nu. Du har ret til min julerose. Men vi kommer straks tilbage, Magnus, og så skal der se gaver, du. Jeg kan næsten ikke vente. Farvel så længe. Farvel så længe med jer. Med døren. Med. Efter aftale har jeg nu sørget for, at der er ryddet op her hos Morten. Ja, alt er i orden. Ja, han ser slagter rent ud. Ja, det gør. Jeg er rent som i en slagterbutik. Ja, har lige så pænt som op på taget. Ja, Magnus har også gjort hovedet rent. Jeg er også ren i hovedet. Ja, og også ørerne. Hvad mener du med det? Du der kan herover og kigge, ikke? Kom, skal du se. Kig så, ikke? Nej, ved du, nej, jeg Varne, har jeg set med det? Jeg gør det ud, altså. Krusler mellem ørerne. De står og undersøger hinanden. Må de det, Bamse Leise? Skal I undersøge hinanden, så skal det ikke ske her, mens alle sidder og kigger på os. Vi har så rene ører. Og vi har også holdt vores del af aftalen, Ulla og jeg. Derhenne, der holder Mortens gave klar. Lokomotivet og de 23 togvogne. Ja, og så vil vi sige glædelig jul til jer alle sammen. Jeres gaver ligger klar i sidste vogn, vogn nummer 24. Ja, og skal vi så tage dem alle sammen med op på den sidste tur ud på taget for at sige glædelig jul til Magnus Tagmus? Ja, men ved du hvad med Koko? Ja, han kan få en på bagnetten. Nej, Jakob dog. Skal vi nu ikke være gode venner alle sammen? Jo, men så skal det ikke bare kun være for i dag. Så skal det være for hele året. Ja, kom herhen, Koko. Vil du sørge for, at alle her på legeværelset går ombord på toget, så kører vi alle sammen lige ind i julen. Ja. Hvad så med vores gaver? Jamen, Koko, dem kan I jo tage med. Krusler mellem ørerne, dem kan I tage med. Jeg mener naturligvis, dem kan du tage med. Nej, jeg tør kun på andre tider. Nej, jeg skal ligge med. Jeg må holde vagt. Så det behøver du ikke her juleaften. Der sker som aldrig noget. Det er da i hvert fald mange år siden. Javel, men jeg er bange. Nej, men der er der ikke noget at være bange for, Koko. Vel, jeg mener, nu har vi kørt så mange gange op på taget, der er der aldrig sket noget. Hvis I er sikre på, at jeg ikke er bange, så tager jeg med. Men jeg vil have lov til at fortryde det. Ja, gør du bare det. Nå, hop så op. Ombord med jer. Ja, men Jakob, er du helt sikker på, at vi kommer tilbage til legeværelset, hva'? Det gør vi altid, for det er jo her, vi hører hjemme. Og så længe der er børn, der vil lege, så er vi her. Ja, det er vi bestemt. Kom, så skidt det. Ja, hvor er det spændende. Jeg glæder mig. Op med døren.
dag igen, Magnus, så glædelig jul. Her er din julegave, du. En fløjte med ostesmag, du. Tusind tak, det lige hvad jeg ønsker mig. Vil du love at blive her hos os altid? Altså, hvad siger du altid? Jeg kan godt sige det, jeg bliver her i hvert fald lige så længe, der er togrender på husene og huller i ostene. Det var så gode dage, vi havde du og jeg. Vi vil aldrig skille fra vort decemberregn. Og det var mig, der fløjtede hver dag på taget her. Så Morten stod kunne køre på eventyr med mere tiger. Det er bestemt på vejen her. Det allerbedste sker. Lille knytter, 1 minut endnu. På den aller sidste dag må du huske på en sag. Det kan gøres i ro og mag, gør det alle. Hold din hjerne godt i kog, er du dygtig og lidt klog. Plejer du dit eget sprog, gør det derfor nu. A, B, A, C, A, D, A, L. Farvel. Nu er alting ud og gammel, og vi to vil blive sammen i en juletid, der er skøn og blid, som kys og kærlig krammel. Fra din allerførste hilsen og ind til selve vilsen har jeg elsket dig, du skal blive hos mig. Kom, kys mig straks på hilsen. Hurra for julen. Ja, hurra for os. Så blev det endelig jul i legeværelsets skjul. Ved træet holder Mortens gave klar. En glædelig jul til alle, fra Jakob og fra mig. Fra legetøjet her hos Morten på Decembervej. Der slutter vores leg, vi siger farvel til dig. De 24 dage hurtigt gik. Nu sidder I derhjemme og venter meget spændt på festen og på gaverne, når træets lys bliver tændt. Farvel og glæde!